Hej, jeg hedder Hans Sandgren Jacobsen. Jeg er møbeldesigner, og velkommen til Prototypværkstedet. Det er her, idéerne går fra papiret over til modeller. Herude i Prototypværkstedet, der fungerer træet for mig som sådan en slags katalysator på designprocessen. Og det vil sige, at nogle gange, når jeg har tegnet noget, og ligesom er groet lidt fast, eller har synes nu skal jeg lige have det materialiseret lidt, så går jeg ud og får skåret ud i træ herude, og så kan det være, at det er helt håbløst, men det kan også være, at det lige giver skubbet til at sige, nu kommer lige et step videre, så er det ind til tegnebordet igen, og sådan kan det godt løbe nogle gange frem og tilbage i processen. Designprocessen her på tegnestuen, det er ofte sådan, at vi får en opgave i det her tilfælde fra idémøbler på at lave et nyt bordprincip eller bordkoncept. Så er det vores opgave at finde ud af, hvad det skal indeholde, og vi kunne godt tænke os at lave et meget, meget let og luftigt bord, som var så simpelt som overhovedet muligt. Så gik vi over til at fokusere på det hjørnebindsprincip, som egentlig bare et ben, der løber op i en bordplade, og her har vi en af prototyperne til det, hvor det er et stålben, som er tyndt nede ved gulvet, og så stiger det en lille smule i tykkelsen, og så kører det ind, og linjen kører så over i undersiden af bordpladen. Og så er den del her fræst ind i selve bordpladen. Og det gør, at der kommer en fantastisk forbindelse mellem bord og bordben, og det kommer til at se rigtig enkelt ud. Når nu at skitserne lige er kommet så langt, så nu kan man ikke lave mere på papiret, så går vi over i computeren, og der bliver tingene så tegnet op, benet for sig, bordpladen og alle de små elementer, og så kan man samle dem til et færdigt bord. Og det her med, at sådan kan jeg sidde og justere på radier og tykkelser på materialet, og putte træ på bordpladen og putte den rigtige overflade på stålet. Og på den måde, der får man så sammenstykket designet, sådan, så det kommer til at fremstå som en helhed. Og når vi er færdige med at have vurderet alle detaljerne og få sat det sammen, så er det tid til at vise det til en producent, og i det her tilfælde også idémøbler. Nu har vi fået et indblik i, hvordan designprocessen foregår her på tegnestuen. Det er en proces, der normalt tager halvandet år eller sådan noget, frem og tilbage mellem producenten og designeren. Og det er rigtig, rigtig dejligt, når produktet endelig er blevet produktmodnet og er klar til at sende ud i butikkerne, og udstillingen foregår i butikkerne, og man kan købe, og forbrugerne kan tage det med hjem i deres hjem. Det er virkelig en tilfredsstillelse for en designer, når tingene går på den måde.